Med SMS-billet fra DOT, din offentlige transport, er det nemt at bruge din mobiltelefon til at købe billetter til bus, tog og metro. Du kan pause videoen undervejs og prøve det af, som vi lærer dig. SMS-billet kan anvendes af alle mobiltelefoner, som kan sende og modtage sms'er. Du betaler for billetten over din telefonregning. Hvis du har taletidskort, skal kortets saldo være højere, end hvad billetten koster. Det vigtigste er, at du ved, hvor mange zoner du skal rejse. Det kan du få hjælp til at finde ud af på billetautomaten, stoppestedet eller på dinoffentligetransport.dk. Husk, at du skal betale for den fjerneste zone, du rejser igennem. Når du vil købe en SMS-billet, åbner du din telefon og vælger Beskeder. Du vælger Ny besked og opretter en SMS-besked. I modtagerfeltet skriver du 1415. For at købe en SMS-billet skal du skrive følgende 3 ting i sms'en: startzone, antal zoner og billettype. Først skriver du startzonen, stoppestedet eller stationen, og derefter hvor mange zoner du skal bruge. Til sidst skriver du, hvilken billet du vil købe. V for voksen, B for barn, T for tilkøbsbillet eller C for cykel. Husk, at der efter hver information i sms'en skal være et mellemrum. Når du har tjekket, at teksten i sms'en er rigtig, trykker du Send. Du modtager nu en sms med information om dit køb. SMS'en starter med teksten: Dette er ikke en billet. Du skal svare på denne besked for at købe billetten. Besvar sms'en med et ja inden for 1 minut for at købe din billet. Du modtager nu en ny sms, som er din billet. Du må ikke stige ombord, før du har modtaget billetten. Hvis du bliver bedt om at fremvise billetten, viser du kontrolløren sms'en. Husk, at det er dit eget ansvar at have strøm nok på telefonen, så du kan vise billetten i tilfælde af kontrol. Læs mere om, hvordan du køber sms-billetter på dinoffentligetransport.dk. God fornøjelse med sms-billet og god tur med din offentlige transport.